Ahmed. Ja. Du ved jo, jeg elsker dig virkelig højt. For hele mit liv. Og det jeg gerne vil sige til dig er... Vil du gifte dig med mig? Ja! Ja! Ro i salen. Ahmed og Daniel er kommet her i dag for at blive giftes. Daniel, For at blive vil giftes? du tage bruden Ahmed i hånden og kysse? Og Ahmed, vil du tage Jeg har ikke engang Daniel svaret, hvad i fuck? hånden og kysse? Jeg har ikke engang svaret. Det var en ja! Hvad fuck er det for en præst, vi har hyret der, Fucking mand? budgetpræst, mand. Jeg må også gerne giftes. Ja, Vil du fucking gifte og kysse på min Nå, røv? ja, præcis. Så hvad er det, Hold nu kæft, lille til det er ikke top. Hvorfor har du pigergear på? Jeg er gar. Kys mig. Jeg har gar. Jo, ej, du kan ikke sætte Kys mig. ordentligt nu, mand. Daniel, Altså, cola på. Ja, lidt cola på de 18, mand. homoseksuel. Kan vi så få noget juble her på? Daniel, kom med! Du klarer det, Stine.